Little mate here. He's in an attack position. It's gonna get really angry now. I don't know. Kan jeg fortælle om den, Anton? Jeg ved ikke noget om den, mand. Fortæl noget om slangen. Den nakker sig selv. Mand, jeg vil gerne have den med hjem. Så skal jeg tage fat på dens hoved, eller hvad? Ja. Hvis du tør. Det er for sent. Skamme sig over, ja. Vil han det? Er vi dårlige mod den? Kom nu, Anton. Au! Ja. Håndtegiftigt, så man dør i løbet af 20 sekunder.